Hej og velkommen tilbage til den her skønne Left 4 Dead kampagne. Og ja, og efter når den her er færdig, så har jeg fundet en ny ind på den der hjemmeside, hvor man kan downloade de der maps. Den ser her nice ud, den vil jeg nok gerne spille. Men ja, vi skal til anden bane, fordi vi har fået den første krystal, så ja, der er sgu et par afsnit endnu. Ja, det er sgu godt nok det her. Hvad satan? Smuk ace. Holy fuck, der er mange zombier, jockey. Prøv headshot, bitch. Motherfucker. Hvad skal jeg lave? Nå, dø. Ej, jeg bliver altså nødt til at skrue lidt ned på lyden. Det er pænt højt, det her. Det er det ikke engang, mand. Sådan der. Nu kan det ikke være højt. Der rejser sådan noget for bitch. Bare det føles pænt højt, men shotgun. Så er der bare sådan nogle zombier nede i det der hul i. Holy fuck, der er mange, mand. Er du syg? Dø nu, mand. Yeah, new shotgun, bitch. Og så rammer jeg ikke, mand. Ja, det ser godt ud. Bum. Ja, AK. Hej med jer. Oh shit, oh shit, oh shit. Motherfucker. Gå da væk med jer, mand. Fuck. Oh shit. Bitch. Fuck, der er mange killinger, mand. Oh yeah. Oh my god, der er mange, mand. Hvad sker der for det? Nå. Skal vi op? Bum. Så bliver der lavet en bro derovre. Og hvad fanden er nu det? Hvor er det? Nej. Okay. Hvad? Satan, jeg kan ikke se en skid. Ej, det er ikke nødvendigt at heale det. Fucking nar, mand. Ej, vi tager bare lige nogle piller. Så er jeg lige på en pille igen. Kalderbom. Ja, let's go. Nå, den her cutscene skal vi lige se. Also the remaining slave crystals from the surface. How do you expect to retrieve them when we don't have any earthbound operatives left? You fool! Do you think I'm unaware of the situation? If we don't have any friends left on the surface, then we need to find an enemy. Nå, let's go. Det er så sindssygt der. Det var, hvor der kommer mega mange zombier. Come on, guys. Let's go to the zombie killing. Så sidder han der, hva'? Er I klar til, at der kommer mange zombier? Holy shit. Chop. Fuck. Det var heldigvis ikke mig, den syg. Ud der. Fuck af. Sådan for bitches. Nej, Hunters. Jeg nakker lige dem her først. Mulle! Nej, så rammer jeg kraftedeme, ikke? Der er en bitch. Two chargers.
Åh nej, bitch. Fuck. Sådan. Oh shit, mand. Der kommer mange. Holy fuck! You son of a bitch! Bum, så døde han. Nå, let's go. Reloading. Det siger alle bare på en gang. Ja, hvor skal vi hen? Det er fredag i dag, det er bare dejligt der. Oh my god, det lægger han op. Det er nok fordi jeg optager den ikke. Fordi så meget plejer det sgu ikke at lægge. Nej! Jeg havde faldet ned. Er det ikke den her? Jo, det er det sgu da. Hvad fanden vil de sidde den anden vej? Okay. Jump forward! Jump forward! Bummer! Så var der en mere, mand. Hvorfor skal jeg altid falde ned lige der? Er det den her vej? Nej, er det ikke den her vej? Jo, jeg tror så det er den her vej. Det er det. Der var vist en, der faldt ned. Ej, jo, det er lige fint. Jump! Jump! Nej, det var sgu da her, hvor jeg startede. Helt ærligt. Jeg vidste ikke, hvor jeg skulle hen. Nu skal vi se herovre igen. Jump! Jump fast! Jump! No, seriøst. Ej, det er fejl det her. What the fuck? Så er der bare sådan 3 boomer. Det var tæt på. Ja, okay, det er den her vej. Nå, vi skal her. Jeg kan godt lide, det er ikke engang så lang tid siden, jeg spillede den sidste. Jeg kan knap nok huske, hvor vi skal hen her. Okay, spas 12. Okay, vi skal snart... Nu kommer der mega mange zombier, jeg kan huske. Nej, det gør det sgu ikke engang. Nå. Så er det først min næstbane eller sådan noget. Nå, men kom så, Nick og Ellis. Fuck, så skal jeg også lige lukke der. Det var sgu da det. Det var sgu da det. Fuck, jeg har dræbt mange i forhold til alle de andre, mand. Holy shit. Der er dræbt hun flest for kill, og jeg dræbt 8, og... lad os se. Det har lige stået engang. Nå, men du er alt for den her beta let's play. Næste gang, så skal vi spille Slide Wrestle, og næste gang igen, Intoxicated, og Freezer. Og så bagefter, så skal vi til bossbasen. Bossspil, battle. Nå, bossbattle. Men, ja, det var sgu da alt for den her gang. Vi ses næste gang.